Der er for få unge, der tager en erhvervsuddannelse efter grundskolen. På Aarhus Tech prøver man at lokke flere til skolen ved at fortælle om erhvervsuddannelsernes mange muligheder. Vi har set en samfundsmæssig udvikling, hvor man er gået fra mange, der tog en erhvervsuddannelse, til mange starter i gymnasiet i dag. Og der kan være nogle samfundsmæssige ting, men der kan også være noget, vi måske selv har været med til at gøre. Og der forsøger vi måske nu mere at også blive gode til at fortælle historien om, at en erhvervsuddannelse, det er faktisk ikke en endestation, når man er færdig. Det kan være en start på en karriere. Det er jo det, der er vores styrke. Hvis man kigger omkring, så er det her jo ikke en skrivebordsskole. Det er ikke en teorilokale skole. Det er, hvor man rent faktisk får lov til at arbejde med ting, når man lærer rigtig mange ting, og også teoretiske ting, samtidig med, at man arbejder med det. Og det er den historie, vi faktisk gerne vil fortælle. Det er, at det er et super alternativ til 3 år i gymnasiet, som er en forlængelse af folkeskolen. Søren Berg Knudsen fra Aarhus Tech er godt klar over det lidt ærgerlige ry, som erhvervsuddannelserne har fået. Jamen, jeg tror, det skyldes blandt andet, at vi ikke har været gode til at fortælle, hvad det egentlig er for et godt liv, man kan leve som håndværker. Og man kan jo sige sådan, helt grundlæggende, så kan man også sige, at vi har ikke været måske gode nok til at fortælle, hvem er det, der skaber arbejdspladser i det her land. Og ikke fordi der er noget galt med akademikere, men hvis man kigger på, hvem der skaber arbejdspladser, så er det jo håndværkere, så er det nogen med en praktisk uddannelse, der skaber arbejdspladserne.